Sådan. Vi vil lave et bevis for logistisk vækst. Vi har taget udgangspunkt i den her differentialligningssætning, som angiver logistisk vækst, hvor vi har indført et begreb om, at det begynder at aftage i en lineær sammenhæng mellem population. Det her det angiver også en anden grads polynomium, og derved ved vi, at der er 2 rødder. Og det er dem, vi finder her længere nede, hernede sted. Her. Ja. Og så er det vi gerne vil bevise, det er, at løsningen er f af x lig b over a over 1 plus ke i minus bx'en. For at starte, så vil vi finde rødderne. Det gør vi ved at sætte gy lige 0. Der befinder vi så rødderne af y kan være lige 0, og y lige b over a. For at kunne udføre separationen de variable, så må vi ikke anvende y-værdier, som har samme værdier som rødderne. Derved ved vi så, at y skal være større end 0, med mindre end b over a, da det er gældende for logistisk vækst. Og derfor så definerer vi en hjælpefunktion, som hedder g af x er lige med 1 over f af x. Så differentierer vi g af x ud fra regneregler om brøker. Derved ender vi med det, der står her. Og det forkortes, sådan så vi får g mærke af x er lige med minus f af x, f mærke af x over f af x i anden. Så sætter vi f mærke af x ind og erstatter i den, den differentierede g af x. Der erstatter vi så med udtrykket for f mærke af x, som vi har vist tidligere. Der får vi så det her udtryk. Der kan vi så gange parentesen ud, forkorte brøken, og rykke ledene a minus b, trække det ned foran brøken. Derved det her udtryk. Ja. Og definitionen for g af x, den erstatter vi med 1 over f af x, som vi definerede før. Og herved så får vi g mærke af x er lige med a minus b gange g af x. Og det kan så omskrives til g mærke af x er lige med b minus b gange g af x plus a. Der kan vi så udnytte en regel, vi har lært tidligere om, at en løsning kan være y lig minus b over a plus c gange e af x'ene. Simpelthen viser sig at være løsning til differentialligningen af y plus b. Det kan vi så udnytte. Der er nogle andre fortegn her. Men hvis man bruger den regel, så ender vi med, at g af x er givet ved a over b plus c gange e i minus bx'ene. Og g af x det erstattes med definitionen, der også forkortes. Og hermed så får vi f af x er lige med 1 over a delt med b plus c gange e opløftet minus b af x. Så deler vi hele brøken igennem a over b. Der ender vi så med at få et udtryk, der hedder c plus b over a. Det erstatter vi så med k i samme omgang. Fordi det er en konstant. Så ender vi med det her udtryk, som simpelthen, når vi forkorter, ender med f af x er lige med b over a over 1 plus k gange e i minus bx'ene, som også var den løsning, vi fik startede med at have. Og hermed så er beviset fuldført.